Kan du danne dig et indtryk af Relevances erfaring som reklamebureau? Ikke andet end, at jeg kan se, at de har de gerne vil fortælle om nogle af de cases, de har lavet. Det er som et godt udtryk. At de vil gerne fortælle nogle af deres gode historier. Hvad er dit indtryk så af den side, du er på nu? Jeg er ikke helt lige at finde rundt i, fordi der hænger sammen. Billederne her hænger ikke sammen med casen. Egentlig synes jeg ikke, det er faktisk skidt. Men i forhold til, at det herovre egentlig er meget rodet, og herovre, der vil du gerne ligesom finde ud af, hvad det er for en case, du gerne vil lede efter. Og den vil du gerne have, hænger sammen med den der på en eller anden måde. Det gør det ikke. Og det derovre, det fanger mine øjne, og herovre vil jeg gerne læse det, men jeg kan ikke finde det. Ja. Så jeg skal bruge noget tid på at finde ud af, hvad der er lavet her, ikke? Jo. Og så vil jeg til hver en tid sætte virksomhedens navn her til at starte med, så er det, man kigger på. Fordi når du skal finde ud af, hvad du gerne vil se, så vil du gerne finde noget, du kender. Og en eller anden virksomhed, som du eventuelt kender, kan man relatere dig til, ikke? Okay, Friis, det er selvfølgelig rigtigt her, men stadigvæk safe exit hernede, der skulle være sat forrest, ikke? Electrolux, det er godt, den står forrest der, ikke? Det kender man, og det vil man typisk gerne kigge på med det samme, som en digital mediecase. Ja. Når du nu kommer ind på en side som den, er det så, hvad du forventer at få ud af en case? Ja, det vil jeg ikke helt gælde. Nu er det så et nyhedsbrev, de her arbejder med, som en case. Jo, det synes jeg ser meget godt ud. Der er en god resultat oppe i starten, og så... Så bare den putter og direkte marketing. Det forstår jeg ikke helt. Nu er jeg inde på noget, der hedder concern. En lead generering. Effektiv lead generering. Kan du godt sige det? Hvad tænker du lige nu? Jamen jeg synes, nu var det bare, at jeg skulle finde en anden case for at se, hvordan det, jeg synes, det har sammen. Det synes jeg egentlig var en lille smule. Det giver mig ikke helt nok. Det skulle være mere klart defineret på, hvad der er casen bygget op. Det kan selvfølgelig også være svært. Men,